Hej igen, vi fortsætter med vores CV. Nu skal vi have nogle vitale oplysninger, der står heroppe i toppen. I kan selv bestemme, hvordan I vil sætte dem op. Jeg viser bare et eksempel på, hvordan man kan sætte det op. Her har jeg nævnt navn, fødselsdato, adresse, e-mail, telefonnummer er relevant selvfølgelig også. Måske kan der være et par andre oplysninger, som er relevante at have. Men det vi godt kunne tænke os, det er, at det står pænt under hinanden herude, når vi har overskrifterne herovre til venstre, og så uanset hvor lang den her overskrift er, så kunne vi godt tænke os, at alle de her oplysninger står pænt. Derfor skal vi bruge noget, der hedder en tabulator. Tabulator-funktionen eller tab-funktionen, den er over til venstre på jeres tastatur. Der står enten tab, eller så er der en pile til højre og til venstre, eller bare en pil til højre. Og det betyder, at når man trykker på den, så hopper markøren, den hopper til højre. Og hvis man trykker på Shift og tabulator, så hopper den, det skulle den i hvert fald gøre, hoppe til venstre. Det gør min ikke rigtigt, så den opfører sig ikke helt som den skal. Men den hopper til højre i hvert fald. Og det betyder, at den hopper hen til et punkt, som computeren har sat på forhånd, som den synes er et passende sted at hoppe ind eller lave et indrykning. Hvis ikke man er tilfreds med den indrykning, og det er jeg ikke i det her tilfælde, hvor jeg har skrevet nogle forskellige ting, så har jeg gået ind og markeret det her, eller sat en indrykning til at være et lidt andet sted, hvor jeg synes, det er passende. Nu har jeg skrevet det her ting, og så har jeg markeret tingene bagefter. Og så er der, at jeg skal trykke på vis, for at se det, der hedder lineal. Man kan fjerne linealen, og så kan man vise linealen. Når man viser linealen, så kommer de her op i toppen. Der kan du se nogle centimeter, der fortæller, hvor mange centimeters bredde der er på siden, og hernede i højden af siden, hvor mange centimeter der er her. Men udover det, så her i venstre side, der er der også nogle forskellige tabulator-markører, som man kan bruge. Og der skal vi bruge den, der hedder venstre tabulering. Den er som regel markeret her. Man kan trykke på nogle forskellige nogen. Så kommer der forskellige slags markører, men vi vælger den her, der hedder venstre stillet markør lige nu. Den går vi ind, og så herinde på linealen, der kan vi placere alle de markører, vi har lyst til, hvor vi har lyst til. Jeg skal kun lige i første omgang bruge en markør, så jeg hiver dem ud af alle dem, jeg kommer til at placere for meget. Jeg har placeret en markør nu, her, og det er der, jeg gerne vil have den. Og så kan jeg flytte den frem og tilbage, og lægge mærke til, at hvis jeg flytter den tilbage eller frem, så flytter min tekst med mig, fordi at jeg har brugt den her markør. Det betyder, at når jeg skriver fødselsdatoen her, og har sat den her markør, og så trykker efter fødselsdatoen, trykker på tabulator-knappen, så hopper den ind til der, hvor markøren er sat. Og så skriver jeg så min fødselsdato her, og min adresse og så videre, og min e-mailadresse, og telefonnummer og så videre. Jeg skal lige have telefonnummer. Så står det pænt op. Og det næste, der er i, det er, at der er lidt for stor afstand. Der er ikke nogen grund til, at der er så stor afstand imellem de her navn og fødselsdato og så videre. Så der markerer jeg lige området her, og så siger jeg, går ind på hjem, fanen, og så siger jeg her, at skal vi lige finde den rigtige knap. Her skal vi trykke på den der hedder der er pil op og ned med streger. Trykker på pilen her og siger, der skal fjerne afstand efter afsnit. Så er der ikke noget ekstra afstand efter afsnittet, og så står de tæt på hinanden. Der er ikke nogen grund til at have en stor afsnit her. Og igen, så kan I lege med skrifttypen og se, hvordan er det, jeg synes, skrifttypen skal være her. Det er altid godt at kigge på, hvilken skrifttype man synes skal bruges her. Så det var næste punkt, at lige få sat de her vitale ting op og bruge tabulator-funktionen til at lave en indrykning der, hvor man synes, den skal være. Yes, tak for det.